tiden blev omdannet til en pirat. Jeg købte alt i piratguide. Og lidt til den banana, der er på, synes jeg, så skal jeg nok det filme. Skal du lige hjælpe mig den på? Hva? Ja, du tager bare lige på. Skal jeg hjælpe den på her? Få lidt til at filme. Så kan jeg lige fortælle, at jeg har købt smuglersmøger. Vi får at kigge i min pose nu. Cecil. Nå. Nå, nok en glemme for Cecil. Fyndt, er nu den der bandana? Ja, skal du se her nu. Fuck, det ser ondt ud, mand. Hold da kæft. Det er fandme en rocker, det er du. Shit happens, man. Nej, det sidder midt oppe bag, mand. Nej, hernede, synes jeg. Sådan der. Sådan en lille sløjfe. Det er lige så god, mand. Skulle der vinde herude? Ja. Det er sgu da derfor, den har sat forkert indtil videre, mand. Det er derfor, den ikke har haft det rigtige look på den der bandana-ting der. Shit, jeg tror bare ikke bandana, det går så godt til dig. Det gør den. Jo, det er. Må jeg ikke lige, du har købt lidt mere, er du ikke? Prøv lige at låne mig sådan en bandana-ting der. Skulle jeg nå? Prøv lige at give mig den så der. Så giv lige kameraet til skyld. Her. Jeg vil bare se her, hvordan en rigtig pirat han skal se ud. Og så skal den binde sammen bag i, Bob. Ja, skal jeg lige gøre det. Prøv lige at gøre det. Vent lige. Så, skal vi lige have den der af, jo. Sådan der, du. Ja. Yeah. Skal det der lige ud over øret, der? Ja, ja. Apparat? Vent lige. Yeah. Yeah, yeah. Er det bandana over? Hold kæft, det er godt, det der, mand. Jeg tager alt for langt op i, mand. Jamen, så får den da længere ned. Jeg tager jo der selv længere ned, mand. Længere ned? Ja. Sådan der, ja. Skal den længere ned? Sådan der. Fritz, ja, vi går op og smider kaptajn ud nu og overtager styret. Vi lader han gå planken ud, det svin. Ja, vi tager styret. Ja, det er derfor, jeg købte en lighter. Har du købt en lighter? Købt en lighter. Vi sætter skyld til styret. Ja, lad os gøre det. Vi skrider. Stort. Du bliver her, Bob. Ja. Jeg holder øje agt ud, så. Kan du lide min nye Luxempire Pirate Face? Jeg elsker din nye Luxempire Face. Jeg kan se mig selv lige en briller. Ja, jeg kan se mig selv lige.